Yeah. Trouble on my mind. I got trouble on my mind. Trouble on my mind. So much trouble on my mind. Trouble on my mind. I got trouble on my mind. Trouble on my mind. So much trouble on my mind. Jeg har aldrig helt stoppet med kriminalitet. Jeg startede tidligt. Men jeg har holdt en lang pause, kan man sige, på grund af mit handicap. Jeg hedder Cliff. Jeg kalder mig Klepto. Hvad laver du, når du står op om morgenen? Jeg tager tøj på. Det er selvfølgelig lidt en kamp. Eftersom jeg er larm i begge ben. Til tider kan jeg godt bruge dem lidt, men det er begrænset. Derefter så går jeg ned på en lokal og mødes med min hjemmedrenge. Min hjemlange, Toren og Rivian, også kendt som Ronny og Thomas. Jamen altså, vi plejer jo at være nede på den lokale, og så plejer vi bare sådan hjemmedrengene der, så står vi bare og drikker nogle pilser og stille og roligt, og det ved, sådan hygger os og sådan noget. Det er det, vi gør hver dag, så... Så der. Så spiller vi jo tit billard dernede og sådan noget, og det er jo sådan lidt problematisk, kan man godt sige. Sådan lidt, det er jo sådan lidt, altså... Ronny og Thomas, de er jo også lidt handicappede. Altså mit handicap, det er jo, at jeg mangler en arm. Det er jo pisseirriterende. Det er jo bare noget, man skal leve med og sådan noget. Så jeg har lært at gøre de ting, jeg ikke kunne før med venstre hånd, sådan noget som at tørre røv og rulle lidt fede og sådan noget. Så det er ikke noget for... Jamen altså, lægerne, de fikset jo min arm rigtig flot, og altså, det er jo ud med at blive altså, rigtig, rigtig flot. Thomas, han er jo døvstum, så han siger ikke så meget, og han hører sgu heller ingen skide. Så derfor fik han tog, og det var sgu lidt sjovt. Idiot. Hvad hedder det? Ronny? Han plejede at rive den af alt for meget. Det var fandme klamt. Jeg har lidt problemer med nu, han mangler sgu sin højre arm. Og vi drev alle sammen hinanden lidt en gang imellem. Især Thomas, han bliver sgu drevet. Hold kæft, hvor er du grim! Når jeg så vinder over toghornet, så er det jo ganske let. Der er jo ikke noget brok der. Han kan jo ikke rigtig brokke sig. Hvad så der, mand? Hvad så der? Hvordan har du det med din kontanthjælp? Min kontanthjælp, den er alt for lav. Jeg får en skid i svinen på Christiansborg. Det er det alle sammen godt for at få en lille kontanthjælp. Få en skid. Ja. Jeg synes, at du prøver at tage det. Alle de unge på smøger, og der er masser af penge hele tiden. Altid kontanter. Ja, vi gør det fandme. Fuck yeah. Fuck yeah. Hold da, gør det. Sådan da. Gør det jo. Rør tanken. Med den fucking kontanthjælp, vi får, det er jo ingenting. Så det er jo fint nok, vi har alle sammen brug for lidt ekstra penge og sådan noget. Så Thomas, han er også bare helt med på ideen og sådan noget. Så Toren, han er altid klar. Så og det er også, så jeg tænker, jeg siger sådan, ja, ja, det er fint nok med mig. Jeg skal nok råde tanken og sådan noget. Så det... Jeg burde vende. Du gør det, Thomas. Jo, du gør. Så tager den af, så går du ind. Du går ind, så røver du. Fuck, du gør det. Du gør det, Thomas. Og så kommer der ned, så viser det sig så, at Klep 2, han vil bare super gerne røve den. Og jeg har også på prøveløsladelse, så altså, det er jeg sgu fint med, så... Så gør vi det.
Ej, værsgo. Ej, hvor er det så? Det er din idé. Det er din idé. Der er nogen, der siger, pusser sig, gør så, gør jeg det. Jeg lader ham bare gøre det, og så... Fint nok. Så står vi... mig og solen og står derude og venter, og vi står og joker lidt. Dem fik jeg. De ligger stadig derinde.